Mario, du skal vågne. Hvad, Luigi? Det er morgen. Du skal vågne nu. Okay. Det smagte godt. Det smagte rigtig godt. Lad os gå videre. Hvad med vi har fået med posten? Er det virkelig? Wow! Jeg har fået en mønt. Det er en mønt. Woo! Jeg skal vise den til Luigi. Hey Ferb, det var en god idé at lave en portal til Mario, ikke? Nå. Hey, der er du, Perry. Lad os gå op i portalen. Du går først, Ferb. Kommer Mario ikke snart hjem? Jeg går ud og kigger. Mario, er du her? Så videre i næste afsnit af Mario Land. Og tror du, Luigi klarer den i portalen til Danville? Se med i næste afsnit. Her er et lille fraklip. Agent P over here, let us get this thing in gear. There's a big old lump of trouble in town. Awful things are going down. Please go stop Doofenshmirtz. I know this puppet show's the worst, but I never said that I could write a song. Oh, could you just leave? This is really embarrassing.